velkommen til DR Rønne. I dette indslag kommer vi ind på, hvordan de tre Rønne-skoler er blevet blandet på ny vis mellem Rønne-skolerne. Åbang, Østre og Søndermark. Vi skal snakke med nogle elever og en lærer og hendes syn på det. Velkommen til Østre Skole. Jeg har været at finde videre omkring 0-7 sammensætninger af Åbang, Søndermark og Østre Skole. Er I blevet gode venner med at blive klasse? Ja, det er vi. Vi har fået et godt sammenhold. Hvordan har I det med at blive blandet? Ja, ret godt. Hvordan er det så i jeres timer? Rigtig godt. Vi har fået sådan billedkunst. Har I fået lov til at ønske, om hvem I vil gå i klasse med? Ja. Ja. Mm. Har I fået nogen af dem? Ja. Ja. Her i 1. og 7. klasserne har de formået at få et rigtig godt sammenhold. Kan klassen arbejde sammen, når de er blevet blandet? Det kan de godt. Men det kræver, at de ligesom tager hensyn til hinandens forskelligheder. Der er også det i det, at mange af klasserne har haft godt nok det samme forløb, men det har været foregået på forskellige tider, så det handler også om, at vi skal have samlet op, så vi har et ens forløb og et ens undervisningsforløb. Hvordan går det i timerne nu, når I er blevet blandet? Jeg synes, det går meget godt. Altså, det kræver lidt af eleverne lige at vende sig til den nye sammensætning, men de er gode til det, og de arbejder hårdt på det.